God aften igen. Og god aften til Philip Gex. Og velkommen til Monko TV. Klokken er 20:08. Og jeg har simpelthen fået et nyt NemID-kort, der er kommet med posten, da jeg sidder og ser pressekonference fra NASA og JPL, det hedder JetProprop. Det er dem, der de er ved at lande en ny robot, der hedder Insight, der lander om et par dage der. First in the auditorium, and then we'll go probably to phone lines next. So, go ahead. Thank you. Hi, Ryan Lechmarkusen from Spectrum News. You mentioned there's lots of questions that will be answered. What's the number one question you want answered after 2 years? Yeah, vi kan lige skrive. Hvad skal vi skrive? The number one question we want to answer is what's the structure and the energetics of the interior. Gex to Mars. We have several things that we want to measure. We want to measure the thickness of the crust. The size of the core. Nej, det er et eller andet åndssvagt. Seismic velocity of the mantle which tells us. Skriver Gex Mars. Undskyld Gex. Det var ikke noget for dig. Jeg er lidt træt nu, men faktisk jeg sidder og tænker lidt på det med Monko TV. Jeg kan jo simpelthen bare relancere mig selv, Monko TV. Der er ikke nogen, der kender mig. Jeg er bare en YouTuber som alle mulige andre. Jeg kan bare relancere mig selv som en eller anden ældre kendt YouTuber. Og der er ikke nogen, der behøves at vide, hvordan mit liv har været. Jeg er på røven og min gæld og alt muligt mærkeligt. Jeg kan jo godt køre mig som en som sådan en celebrity YouTuber. Det kan jeg da godt. Jeg kunne købe noget brugt tøj i en genbrugsbutik, og jeg kan til at komme lidt mere ud. Uden for at optage alt muligt mærkeligt video der. Det koster ikke noget at optage video og gå i en eller anden fancy butik eller en eller anden svag bilforhandler eller noget andet noget. Nej, men jeg må finde på et eller andet for det her. Det er jo simpelthen for kedeligt. Nå, nu har jeg simpelthen min skraldenøgle i lommen her. Og jeg vil lige ud og lægge den. Jeg kan skrue ham på næsen her. Jeg vil gå ud og lægge den i min skuffe derude. Ja, jeg har spist en pose chips, det har jeg. Ikke særlig godt, at jeg drukker ret med lidt cola. Det er så bare mega, at man tror bare lige, der er bare lige sådan en chat i. Og der er så bare mega meget, når der er sådan en chat. Man lige tror, der er en chat, der er jo så bare over en halv liter. Og jeg er så drukket. Jeg drukker for meget cola lige nu. Og jeg har spist en pose chips. Yes, jeg har en lille smule brød tilbage fra i går, men jeg tror simpelthen, jeg vil lægge den i sådan en affaldspose, så den ikke tørrer ud, så har jeg til på skiver i morgen. Sådan der. Nej, jeg kan jo relancere mig selv. Altså, jeg skal heller ikke gøre det værre. Der er, jeg er jo en stor kendt, jeg er over 10.000 subscriber. Jeg er jo en stor kendt YouTuber. Men folk behøver så ikke at vide, at jeg har ingen penge at have. Jeg kan godt ligne en, der har penge. Jeg kan jo tage noget pænt tøj på og jakkesæt eller noget andet. Købe noget i en genbrugsbutik. Og så køre lidt mere, komme lidt mere ovenpå. Jeg bor her ved København, og jeg kan jo tage ind til København og alt muligt. Gå på Nemper og drikke cocktails. Koster ikke mere end 100 kroner. Eller tage på hotelbar. Når vi så har et pænt tøj på, så kan jeg tage på sådan nogle fine hotelbar. Og sådan nogle cocktailbar og sådan nogle mærkelige ting. Yes. Yes. Ligesom Gex, der er bare en ældre udgave med pænt tøj. Ja, når man har pænt tøj på, så kan man faktisk komme ind alle steder næsten. Og man skal selvfølgelig opføre sig ordentligt og ikke være for fuld. Så. Ja, vi lå faktisk så den der pressekonference. Vi er også ved at se den her film på Netflix.
Der er lidt tilbage på den her film her. Yes. Det skulle bare være sådan en lille video, du gider ikke at høre det her mere. Jeg vil se den her video. Jeg har muligvis engang sagt, at folk med Philips Hue-lys, de har for meget tid og for lidt lys. Og jeg har måske ret, fordi jeg har sagt noget meget lys. Jeg har fandme ikke meget lys. Fordi den... Jeg har muligvis engang sagt, at folk med Philips Hue-lys, de har for meget tid Philips og for lidt lys. Og jeg har måske ret, fordi jeg har sagt noget meget tid, og jeg har fandme ikke meget lys. Fordi i dag skal vi sætte Hue op, og det bliver mega nice. Velkommen til en dag på landet. Velkommen til soveværelset, der er pisse mørkt. Og det er lige præcis det, der er problemet. De her lamper her. De cutter det ikke. De flimrer. Yes. Jeg vil se denne video her. Nej, jeg er jo ikke nogen mega stor YouTuber. Pøs folk at vide. Folk kender mig. De tror jeg også bare, at jeg er sådan en kendt stor YouTuber i Danmark. Ligesom de andre store, der har flere hundrede tusind. Det kunne jeg også godt få en dag. Hvorfor ikke? Så jeg skal bare optage noget bedre video, det er klart. Hvis jeg vandrer rundt den her lejlighed her, og jeg går og fortæller om mine, hvordan jeg er på røven hele tiden, og min online-lån, og min overvægt, og alt det forgider folk, og jeg kan høre på, at jeg stoppet med at ryge, og jeg drikker ikke, og hvorfor jeg ikke drikker, fordi penge gider folk, jeg kan høre på. Folk vil jo gerne se, men sker noget på videoen. Yes, jeg får mange flere visninger, hvis jeg drak en halv flaske sprut, og lavet en video, der hedder jeg drikker en halv flaske rom. Eller jeg drikker en hel flaske rom. Nej, men det har jeg ikke lyst til. Der er faktisk nogle rimelig dårlige bivirkninger ved at drikke meget alkohol og drikke fuld. Så jeg skal prøve at finde ud af en ny måde at drikke på. Det gør jeg måske, at man drikker højst 3-4 øl på en aften. Og, eller et shot, altså man bare drikker stille og roligt, ikke bliver fuld. Men jeg kan selvfølgelig godt drikke sig rigtig fuld en gang imellem, en sjældent gang imellem, hvis man tager sådan noget rigtig fest. Nytårsaften eller en sommer, hvor man er sådan til rigtig fest, hvor man skal drikkes igennem. Så kan man godt, men ikke hver weekend. Man kan faktisk godt drikke 2-3 glas vin en aften, uden at drikke sig helt brædende der. Men sådan har jeg ikke drukket. Jeg har ikke sådan en hyggedrikke. Jeg synes bare, det er vildt meget, at der er jo folk, der drikker en halv flaske vin. Så næsten hver aften, der er så mega meget, der er så 15 flasker vin. At drikke 15 flasker vin om måneden, uden at være fuld, det er overdrevet meget. Jeg ved, jeg bliver kanon fuld, bare jeg drikker en flaske vin. Så det er rigtig meget. Yes. Yes, men en lille aftenvideo her. Og jeg tror, jeg er så drukket vildt meget cola, ikke vildt meget, der var bare sådan der over en halv liter. Jeg har drukket 2 af sådan en klasse her, det er alt for meget. Jamen, de er også mega store, de her. De er 2 liter, så når man siger, at der er sådan en lille, når man hælder glas op, og så er der sådan en lille chat her. Der er ikke værd at gemme, så er der sådan en halv liter. Men jeg har fundet ud af, at man kan lave dem endnu større. Jeg tænkte på, at man kunne lave nogle 2,5 liters flasker. Der kan faktisk godt... der er en lille smule plads her med. Jeg tror godt, man kunne lave en, en 2,5 liters flaske. Yes, jeg har 2 liter Coca-Cola Zero her. Jeg har 2 mere der. Jeg har 8 liter, så jeg har i hvert fald nogle dage nu her. Ja, men kan I hygge jer? Jeg vil se Gexes videoer. Han er sådan lidt ældre YouTuber end de andre der. Helt unge YouTuber på 18-19-20 år. Så han er vel 27 år. Prøv lige at se her, er der Philips starter kit. Nå, det er det, han snakker om. Og så 1 meters Philips extensions derudaf. Philips Hue koster kassen, det her sæt, det koster ca. 1000 kroner. Ja, det er fordi, han selv hedder Philip. Han hedder Philip, og det hedder Philips. Philips er jo gamle kendt TV-mærk og dem skal vi op og sidde heroppe. Tysk. Langs plankevæggen, jo, sådan, så der kommer til at være sådan noget hyggeligt. Ja, selvfølgelig har han valgt Philips, når han selv hedder Philip. Yes. Man kan jo altid sætte sensor på. Det er jo ikke for at optage Gexes video. Jeg vil ønske, jeg var. Det er jeg ikke. Nogle af jer til gengæld er sponsoreret af. Men jeg vil sætte en forfra der. Jeg har Yes, TT video.
god onsdag aften. Kan I sove godt? Godnat. Og kom godt igennem natten. Jeg vil uploade den her og lave en 10-10. Godnat og sove godt. Og 8, 9, 10.